Ja, så er vi tilbage igen med endnu en omgang Cops and Robbers, og det er mig, der er koppen den her gang, og jeg skal simpelthen holde styr på de her fire aber. Lad os bare komme i gang. Sebuska! Jeg kan ikke komme ind i kisten. Nej, det er samme problem, når jeg er nede i jorden. Jeg kan ikke. Min fod er våd! Hvad er det, jeg finder at sige? Sådan, det er fordi, jeg hoppede ned i toilettet. Jeg vil gerne have tørret mine fødder. Ud i gården med mig. Hvad er dig? Lad os se. Jeg vil ikke spejle med det her selv. Okay. Så. Hvem er Artie? Det er jeg. Det er mig. Det er vi. Vi har et toilet. Ja, se mig. Vi har noget rød sten, du gerne må låne. Jeg troede ellers, vi har fået luksuscellen, ikke også, altså? Den er kun luksusvideo sammen med... Det der nede, ja. Med toilet og alt muligt, altså. Croxon! Ja. Lovely, man. Croxon. Hvem først? Jeg er et. Flinke. Det er middagstid, jeg synes, at vi alle sammen skal ud og have noget at spise, ikke også? Ja. Jeg er ikke sur. Så først går jeg lige ud og tager noget mad. Jeg har tilbage om 1000. Jeg har kvalme. Nå. Jeg vil gerne på toilettet, jeg har kvalme. Jeg skal nok holde dit hår, mens du brækker dig. Jeg er egentlig til. Jeg skal nok holde dit hår, mens du brækker dig. Jeg vil gerne i bad. Jeg har brækket mig i mit hår. Okay. Der er fight derinde. Nå. Vagt, jeg har fanden. Slås. Hey, så. Kom. I to ikke derovre. Og husk at crouch. Vagt! Herover! Vagt! Den vej. Kom. Vagt, herover. Så må han ned, vagt. Så må du dræbe ham. Se hvad. Jeg synes godt, at jeg skulle gøre det der. Vagt! Kom så. Der var mobs på mappet. Så drejer vi til venstre den her gang. Det gør vi. Se hvad. Til venstre min. Vagt! Hold du lige kæft over! Jeg skulle lige til at sige det samme! Hold kæft, det er irriterende at høre på! Yes, jeg er den første i kantinen, så er det mig, der vil lave plads. Nej, jeg vil ikke sidde sådan en fede, Thomas. Jeg sætter mig her. Altså, det er tart der. Så, kom. Vagt! Hold nu kæft! Vagt, hvad er værd? Han larmer. Dagens ret, det er vandmelonen. Og det var godt nok generøst af dem. Ja, jeg kan ikke lide det. Ikke spændt os. Nu tænker jeg højt. Jeg kan ikke lide vandmelon! Jeg var endelig kommet op på hegnspælen, og så slår du mig ned. Du skal bare gøre sådan, ja. For ikke at spise. Ja. Du må godt dræbe det der fængsel. Sebert, du skal lige tilbage i en anden stille, kom. Altså, hvis det var USA, så kunne Sarkis sagsøge dig, selvom han var død. Skal jeg crouch? Ja, du skal crouch hele tiden. Der ligger blod der. Jamen, det er bare for sagt. Hvaaa? Det er bare for sagt. Det er fair nok, altså. Kom. Vagt! Kom. Vi skal herover. Må jeg ikke tæve ham, der er duen der? Kom. Jeg prøver. Jeg skal virkelig pisse. Du skal ind i den her celle. Kom, se på det. Okay. Vagt! Vagt! Hej! Hold nu kæft! Hej, hej. Jeg vil bare gerne ud. You have been killed by the cops. Crouch up. Out of the game. Uncrouched. No, det var... Oh, det var bare, jeg vil... He may let you back in. Kom. Skal vi dit toilet? Kom. Ved du hvad, jeg udnævner dig. Skal vi pisse over kort? Du er underofficer, okay? Yes! Hvad får vi af privilegier med det? Hvorfor får han det, når det er, at det er ham, der sådan du hele får... tiden råber på vagten? Ja, det er der larver. Indtil videre får du ikke noget, okay? Må jeg ikke få det? Du skal lige bevise dit værd. Du skal okay, bevise okay. Jeg kan ikke få en mundkur. Okay. Kom, vi skal ind og spise, kom. Ja. Vil du ikke være så skvært her og lukke os ud, unge mand? Jo, jeg kommer. Jeg skal bare lige fodre nogen. Okay, mand. Du skal fodre fuglene. Ej, men nogen skal... De skal også have mad, ikke? Nej. Ja. Ja. Tak. Jeg fjerner altså lige, hvad skal blive noget, ikke? Jeg knasker lidt i den. Det er en pæn udsigt ved at være der foran nu. Den er væk nu. Fint skal det være, ikke altså? Du har nu permission til uncrouch, okay? Yeah. You have been killed by the cop, and you're out of the game. However, if you... The cop is kind,
He may let you back in. Så du, jeg kan ikke høre noget på grund af en fed faggot, der sidder og skriger. Åh, shit, du! Vagt! Kom og du! Nå, mig frem, dreng, se, jeg er blevet hjælper nu. Ja. Den næste, der siger ordet vagt, er også. For at smage med disciplin. Fuck. Kom her ned og have den. Crux, hvad er det nu, du er? Er det... Vil du... Aflever. Tak. Kom. Du er på forrest. Du skal bare det vej. Jeg tager et fodbad. Vi ses, drengen. Hvad så, drengen? Hvad er det, mand? Sygt flabet. Hvad, mand? Han slår mig i vagt, så må han... Ja. Så. Du... Hvad skal vi? Så, jamen jeg kan ikke... Jeg er ligesom de pædofile, jeg skal ikke i nærheden af de andre, de dræber mig. Prøv. Ligesom de pædofile. Så du kan lide små børn eller sådan noget. Hjælp mig nu. Duen. Hvad? Hey, du vil slået håndtag, Gå på til at stoppe. Jeg har bare fået at vide, at jeg skulle gå, jeg fik ikke at vide, hvor jeg skulle gå hen. Du skal dreje den vej. Nå, okay, vil du så ikke være selv skrætt, jeg lukker ud igen? Vi har sådan noget fælles badning, ikke også, fordi at... Ja. Og så får jeg lov til at se Dune nøgen. Jeg ved, den store dag for dig, så ikke gaming. Crux, vil du ikke være så skrælde eller lukke mig ud? Aflever. Hvad nu? Aflever. What now? Jeg tror, what the hell? Hvad så, drenge? Hvad, skal I crouch, eller hvad? Jeg er altså ved at blive lidt træt. Ja, men... Bad skal nok friske op. Ja. Kan man ikke lige sove for et bad? Nej. Du skal være væk! Du er en! Jamen, hvor badet han? Det kan jeg sgu ikke. Det er derinde. Kom. Skal man til badet? Du ved, man er på Tostrup. Altså, der står altså ikke bad der. Ja, nej, det er rent nok. Bad starter ikke med S. Nej, det er sandt. Så I tager bare et bad, okay? Jeg rydder lige lidt op i cellen nu, hvor jeg alligevel skal have været her så længe. Fuck, vandet er koldt. Der er blod inde i badet. Ja. Du er. Hvad? Hvad er der? Jeg synes bare, er det ikke fair nok? Vent lige, er det ikke fair nok, at jeg tager sådan en over-officer? Nej, det er helt fair, han prøver at flygte. Jeg prøver ikke at flygte, det ved I også godt. Lad være. Nej, jeg... Dermed degraderet til... Må jeg se, hvor godt så ind og sover? Se du, jeg har rullet op, har ikke nogen vines mere? Hey, Tobi. Bare luk igen, hvis der. Må jeg se, hvor stille også ind og sover? Jeg vil lige blive... Tager du min lever? Du kan jo aldrig gå med igen. Hvor skiller sig ad, mand? Der er fight! Åh, jeg har masser af lever. Der er fight. Fight! Åh, kog, hvor det er godt, det der. Jeg vil så gerne ud igen, her var. Ja, men jeg skal lige finde ud af, hvor jeg har sovet. Dræb mig. Fedt. Kom du, dræb mig! Kobe er ligesom de pædofil. Ja, han bliver dræbt af rockerne. Hvad, hvad tror du lige, du laver? Det ved jeg ikke. Hallo, Dune, eller Crux. Det er sent, ikke også? Hallo, Crux, Dune dræber mig. Ja, fuck. Det. Jeg kender genvej. Nå, okay. Lad os alle sammen tænde et lys for Dune. Så. For mig, der døde. Jeg synes, du skal ind i samme celle som Starkey. I er trods alt inmates. Ja, det er rigtigt. Så. Alle, han dræber mig, Vagt! Jeg er nødt til at løbe, og det kan jeg ikke engang. Vagt, kom lige og red ham, den anden der. Så. Sådan der, så I tager lige en solid nattestøvn. Jeg har en dag, så det. Han er så kun en enkeltseng. Jeg skal pisse. Det er netop derfor, jeg har valgt jer to til at være sammen med os. Han henretter mig. Så. Kova. Du også fedt og pænt. Hvad må du lige komme og tage ham i snor? Ja. Jeg tror, at I simpelthen I kan ikke være i samme celle, så Kova, jeg synes, du skal blive derinde. Hey, kig! Kig nu ned i chatten! Hvilken chat? Så må de dø! Hvad snakker du om? Jeg skal pisse, kan vi ikke godt blive færdige snart? Så må de dø, hvad fanden er du for en forræder, mand? Jeg troede altså... Nå ja, for jeg var jo ikke en forræder før, da jeg sagde, at Saki prøvede at stikke af, men du ikke reagerede. Ja, det var ej. Kom, hvorfor? Tak for boost. Nej! Hallo, Crux, du dræber mig. Jeg var fucking inde, mand. Ja, mand.
Der er fights mellem inmatesene, kom nu! Pædofil svin, mand. Rocker svin, mand, skal du? Jeg synes bare, I to skal lægge til at sove, okay, sammen. Der ligger spil. Der er også to. Vi er tre. Der er edderkopper på min sag. Ja. Vi er tre. Bro, skal du ikke lige komme ud og give mig noget mad? Udenfor. Du er død. Bare ned i kantinen. Du er død altid. Det lyder som en rigtig god idé, Stark. Crocs, vil du ikke være så skværdig at lukke mig ud? Fordi de der ikke, de tårer sig helt på en død mand. Jeg sidder på den plads, som jeg sad på lige før. Nåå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 å Hvad med lige at uncrowd, så jeg lige kan se, om dit navn skal latter? Jeg står ned i kantinen. Jeg kan ikke se dit fucking navn. Crocs, du er lige nødt til at dræbe ham, fordi han har den der, så han kan slippe væk. Han skal lige resette os en gang. Ja, men det var det, der er sådan en Sagi, man lige skal holde øje med. You have no proofs. Jo, chatten. Hallo, nu hvor du bare, kunne du så ikke være så skvært, at lukke sig, så vi kan lave noget rav i den? Så er han ellers bare gone. Så må han ned! Han har taget flugten! På vej ud i det fri! Det er nok. Jeg bliver her. Og alligevel er der sygelig nok herinde. Yeah. Kom nu og få Sandra fri imens! Fight! Okay, I skal bare fight to death, og jamen, vi spawner jo igen. No shit. Ja, vinderen kan få her. Oj, giv mig den! Akkurat væk! Bartan! Baton. Hjælp, Mathis! Kom frit fra dem. Store vinker. Nej, drenge! Ikke det der. Det er ikke fængselsmanære. 2-1, det er aldrig godt. Jo, du er pædofil. Du har en stik. Du har en stiv stik i hånden. Ej, hvor er du klar. Det er dig, der er dømt for pædofili. Ikke mig. Kom nu! Ud af det her fucking shit! Nakker nu! Ej, kom nu, fucking cobweb, man. Ej, hvor er det fedt med det. Nice. Ej, drenge! Okay. Au. Du bliver bare derinde. Okay. Oprindeligt vil jeg ikke tage en del af den her fight, fordi jeg ved ikke, hvordan Crocs han klarer det, men han klarer det tydeligvis bedre end mig. Jeg dropper stikken, hvis I kan lade være. Jamen, okay, det er lidt kedeligt, tror jeg. Jeg skal altså på toilet. Crocs han slår! Så nu synes jeg, I skal... Crocs han slår! Vagt, han slår! Det er ikke du, han slår mig. Crocs, hvis du ikke lukker mod, så får du ikke en flødekar med. Mange tak. Hej Crocs. Hej. Jeg har en opfører dig. Jeg synes, at Sebert han har opført sig eksemplarisk. Det er rigtigt. Hvad med røvstikker? Så jeg synes, at Kove og Duen, I skal lige træde lidt tilbage. Lortevagt! Ja. Træd tilbage. Kom, Sebert. Yeah. Hey! Jeg har ikke gjort noget, lad nu lige være her. Sebert. Ja. Sebert. Jeg synes bare, at du skal gå ind i den her celle. Jamen, det var da fedt. Så bliver bare sådan skiftet over til en anden. Sagge, wait! Jeg står om! Nej! Sagge, jeg blokerer skuddet. Nej. Nå. Undskyld mig, Crocs. Jeg tror, han har glemt vejen ud af den der labyrint. Det er jo 4 gange, jeg er på vej ud, eller sådan noget. Yeah. Og jeg er ude. Hvorfor får han det også så fucking nemt? Jeg har ikke været lukket ud af cellen en eneste gang! Han har bare stået derinde hele. Nå, det var så det game. Hvis jeg kigger ud af vinduet, kan I se en mig. Det var vel så det game.